Jeg er i gang med nogle skitsetæpper. Det er et forsøg på at finde ud af, hvad kan jeg med den her sekskantede form, som optager mig så dybt, at jeg har arbejdet med den rummeligt i en årrække, og jeg har forsøgt at få den ned i nogle tæpper. Og det vil jeg stadigvæk rigtig gerne, fordi jeg vil gerne have, at det rum, jeg oplever, eller det mellemrum i rummet, jeg oplever, når jeg arbejder i andre materialer med den her sekskant, det vil jeg rigtig gerne også kunne vise i mine tæpper. Og hvis jeg nu kunne få de her sekskantede former til at bevæge sig forbi hinanden, som lag af skyer, der kører forbi hinanden på en himmel, og samtidig skabe en dybde, så tror jeg vil være glad. Jeg har det her lag, og i bunden der ligger der ligesom store, hele sekskantede figurer. Og de skal helst sådan ligge tone i tone tæt på hinanden. Så i bunden så ligger der mellemrummene mellem de store sekskantfigurer. Og det er den her mørke violette, som ligger og danner en helt anden figur. Oven på det, der ligger der 2 net af sekskantede bånd, som man forhåbentlig kommer til at kunne se, når jeg bliver færdig, som så kører nedenunder, selvom man ikke kan se det sådan, fordi det er jo på tæppets flade. Men så skal du gerne visuelt have, at det er nedenunder. Også her er den nedenunder. Sådan så, at man kan få den her oplevelse, når man kigger på måtten, når den er færdig, at det glider forbi hinanden. Og her er det så ligesom en lys himmel, og herover er det en anden farveholdning, men i princippet det samme. Helt gammel inspiration er maleren Niels Nedergaard, hvis værker er meget geometriske. Han levede en årrække i Kairo og malede nogle malerier, som helt tilbage i midten 1980'erne ligesom åbnede verden for mig. Og siden da begyndte jeg at kigge på den mønsterverden, som findes i den islamiske verden. Jeg tegner altid en masse skitser på papir, og nogle gange bygger jeg også modeller, som jeg så tegner som grundlag for mine tæpper, for simpelthen at få så meget rummelighed med i tæpperne som overhovedet muligt. Og på et tidspunkt for måske 10 år siden, så spurgte jeg mig selv, hvad vil der ske, hvis jeg stopper, før det bliver til tæpper? Kan jeg på andre måder vise, at min opfattelse af mønster kan bruges i andre materialer end tekstilt? Og derfor så søgte jeg officinet, og jeg fik den her udstillingsperiode. Og så fyldte jeg officinet med en form, den mauriske sekskant. Jeg arbejdede i træ, i gips, i beton, i akryl, i spejle og i keramik i samarbejde med keramikeren Helle Borgbjerg, som støbte nogle store keramiske fliser til mig i min sekskantede form. Og så fyldte jeg rummet med i alt 1200 sekskanter, så det blev et univers, man var nødt til at gå ind i og være i og stå midt i, hvis man ville opleve det. Altid være fysisk stærk som væver, fordi det kræver ligesom en god fysik at være i gang. Men når du sidder med tørklæderen, jamen, så sidder jeg jo ligesom stille, kan man sige, og der er det mig en stor nydelse bare at sidde og kigge på de blandinger af farver, jeg nu har fået. Og der, når først væven er sat op, så kører det jo bare frem og tilbage. Og selvfølgelig skal jeg holde øje med, hvad jeg laver, og være en ordentlig håndværker, men det er også sådan en ro i bare at sidde og blive inspireret af farver. Det er bænkelementet fra mit udstillingsprojekt i Emiraterne.
Jeg byggede en model i 1-5 af rummet, og arbejdede så i pap og træ, for ligesom at illustrere, hvad jeg gerne ville, og hvad jeg skulle sende ned, som svar på den invitation, jeg havde fået. Jeg vidste, det var et rum på 5x7 meter, og at der var 2,80 meter til loftet, men andet vidste jeg ikke. Det var en festival for islamisk kunst. Det var den 20. udgave af festivalen, og der var deltagere og kunstnere fra 31 forskellige lande til stede ved festivalen. Men det, jeg gerne ville med mit rum, var også at vise det samme som i al min anden kunsthåndværk, at det kan bruges, og at værket, altså bænken i sig selv, fungerede i udstillingen som en del af det rum, jeg havde skabt, hvor man kunne sætte sig ned i og med eftertænksomhed fordybe sig i rummet. Men jeg ville lige så gerne have, at bænken stod et sted ude i verden, og var en bænk, og hvor man måske brugte de mellemrum, der naturligt opstår, til at have planter til at gro i. Og det blev af en arabisk avis beskrevet som, at jeg havde forstået tanken om den paradisiske have, hvilket jeg er utrolig glad for, fordi der er en sammenhæng til min mønsteropfattelse i det hele taget, og den måde, de organisk lever med deres mønsterverden i deres daglige liv, som jeg holder utrolig meget af. Andre har siden henvendt sig og spurgt, om det kunne blive til rumdelere. Nogle har spurgt, om det kan blive en belægning. Der er så mange muligheder i den her sekskant. Lige nu er den tilbage på væven, men den kan så meget, og vil rigtig gerne videre ud i verden med den.